Velkommen til denne korte introduktion af Schedule Builder for Microsoft Campus Days 2014. Mit navn er Rasmus Hall, og jeg vil kort give dig en gennemgang af, hvordan du kan bygge din personlige agenda på Channel 9 og få den synkroniseret til din egen kalender. Først og fremmest, vi starter på Channel 9-siden og har fundet Campus Days 2014 frem. Og det vigtigste, vi skal have fat i her, det er sådan set, at vi skal have logget ind. Øverst oppe i højre hjørne, der har du en sign in knap. Klik på den og log på med din personlige Microsoft account. Den vil nemlig ændre mulighederne på Channel 9-siden, således at du får nye komponenter, du kan bruge til at planlægge din personlige agenda. Når du er logget på, kan du blandt andet se, at du får en fane, der hedder My Schedule, og under hver element, under hver session, får du mulighed for at tilføje sessionen til din personlige agenda. Logget på, jamen, så handler det sådan set om at finde sessionerne frem, og her har du gode muligheder for at søge. Først og fremmest lad os tage Vi elsker Windows-sessionen med undertegnet. Det er nok vigtigt, at jeg er til den. Og Louise Harders. Vi tilføjer den til egen agenda ved at klikke på plusset. Tilbage på forsiden. Søgeelementerne giver os mulighed for at søge hvad som helst frem, hvis jeg er interesseret i Microsoft Azure. Men jeg kan få alle sessionerne på tværs af tracks frem i en liste og vælge dem ud og tilføje til min personlige kalender. Er det en bestemt taler, jeg går efter, er det også let i listen af talere at finde lige præcis den person, jeg går efter. Lad os tage Craig her og sige, jeg vil gerne se alle sessioner, hvor Craig han deltager i år. Og her kan jeg blandt andet finde en session om workfolders, netværksadapter, hastigheder og den nye version, den kommende version af Windows Server. Jeg kan læse abstract og igen tilføje til min personlige kalender. Nu når jeg har dig, så vil jeg klart anbefale, at du kigger forbi Campus Days Keynote, hvor vi i år får besøg af Mary Jo Foley, en Microsoft-kommentator, og Simon May fra Microsofts hovedkvarter i USA. Og de her to, de giver os et unikt billede på, hvordan og hvor er Microsoft på vej hen i forhold til mobilitet. Jeg skal i hvert fald sige det. Nu har jeg fået lidt sessioner på min agenda, hvilket betyder, at jeg kan under fanen My Schedule gå ind og se alle dem, jeg har valgt. Og vi ser her, jeg har en fuld dag. Den første dag, jeg mangler lige en session mellem 3:15 og 4:30. Og jeg har også lidt de øvrige dage. Når jeg tager fast med agendaen, jamen så kan jeg faktisk herindefra abonnere på min egen kalender. Og med et enkelt klik sådan set knytte min Campus Days kalender til min Outlook kalender. Og derved enten trække dem over i min personlige kalender, eller sådan set bare altid have en opdateret webkalender for mine Campus Days planer.